Hej, vi er gruppe 6, og i gruppe 6 der arbejder vi mod bedre skoleforhold, så både børn og voksne på Viby Gymnasium de kan komme mere udenfor. Vi har en lang række idéer, som vi gerne vil fremføre, så kom med mig. Jeg kan se, der står nogen og spiller bold derhen. Lad os lige gå hen og sige hej. Undskyld. Hej. Hej. Hvad står I og laver? Vi spiller fodbold. Spiller fodbold? Ja. Men det er lidt svært at gøre i sneen, og vi har ikke nogen mål. Og det er rigtig træls. Så vi kunne godt tænke os en multibane, hvor vi kunne spille på. En multibane lige her? Ja. Nå. Lige her. Jamen, det lyder da spændende. Ja. Nå. Jeg er ved at være godt sulten nu, så lad os gå ind og finde et sted at spise. Undskyld piger, hvorfor sidder I på jorden? Jamen, vi har ikke rigtig nogen bænkesæt at sidde på. Nej, men det kan jeg godt se, så I vil gerne sidde herude og for eksempel spise? Ja, på de overvejelser med bænkesæt herude. Så en masse bordbænkesæt lige her? Lige her. Det kunne være rigtig hyggeligt og rigtig fedt. Ja. Nu går vi ind i musiklokalet for at se, hvad der sker derinde. Halløj! Hey, hvad så? Hvad laver I? Vi sidder og jammer, fordi vi elsker bare musik. Det er simpelthen det fedeste i verden. Det er musik. Det skaber så mange forskellige følelser inde i folk. Det er med til at skabe stemning, når man går ind i en tøjbutik. Og prøv at forestille dig, hvis vi havde musik på gangene i frikvartererne. Hvor fedt ville det egentlig være? Kom, lad os gå ud og se, hvordan det kunne være. Ja, kæft hvor er det fedt, mand. Kan I høre det? Det er musik. Mega fedt. Det har jeg aldrig prøvet at se på eller høre før. Hold kæft hvor er det nice, mand. Ej ja. Prøv at tænke, hvis det bare sådan noget hver frikvarter. Kunne det bare være fedt? Jo, selvfølgelig. Prøv at se, der kunne hænge højtaler sådan flere steder på gangene i frikvartererne, så kunne vi høre musik og sådan noget. Kunne det ikke bare være fedt? Nu går vi ind i 212 for at se, hvordan folk har det. Hej. Hej med jer. Hvad skal der her? Jeg sidder 5 måneder i røven. Sidder du dårligt? Jeg sidder fucking dårligt. Det er virkelig nogle Det er dårlige. det her dårlige træstol. Jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig. Dårlige Det er træstole. frustrerende. Vi har brug for nogle nye stole. Vi har desperat brug for nogle nye stole. Så I vil gerne have nye stole inde i klasserne? Ja. Ja. Ah, det lyder som en god idé. Nu går vi ind i Science. Her er de kendt for at have rigtig gode stole. Tag mig. Hej. Hej. Der sidder I jo godt. Ja, Det sidder rigtig det godt. gør vi. Det er virkelig godt, at skolen har fået nye stole. Bare det kunne være sådan i alle klasselokalerne. For det er kun i nogle af klasselokalerne. Jeg kunne tænke, hvis vi kunne få det i alle klasselokaler, så ville det bare være fedt. Så Men man sidder virkelig godt. Jeg kan virkelig mærke, at jeg koncentrerer mig meget bedre nu. Kan I ikke også det? Jo, meget. Ja, det er fedt. Ej, det er dejligt. Og så vores forslag til faciliteter, der kan forbedres her på Viby Gymnasium. Til at skabe et bedre gymnasium og til at skabe et sundere gymnasium.